Vi lider alle under voldelige kriminelles handlinger. Mere politi, flere fængsler og længere straffe hjælper ikke. Over de sidste 30 år er antallet af indsatte i fængsler femdoblet. De indsatte bliver mere og mere farlige og bedre uddannet til at leve et kriminelt liv. Om de bliver opbevaret i overbefolkede celleblokke eller tvangsdopet, så de er stille og rolige, så er ideen om kriminel rehabilitering næsten forsvundet. Derfor begår 7 ud af 10, der frigives fra fængslerne, et nyt overfald. Et nyt tyveri, eller det, der er værre. Men der er en måde at reformere kriminelle på, så de vender tilbage til samfundet som produktive og deltagende borgere. Criminon, der arbejder for en effektiv reform og rehabilitering af kriminelle. Criminon, der betyder ingen kriminalitet, startede i 1972 og har i dag kontorer verden over. Siden begyndelsen har scientologer været drivkraften bag Criminon og har ekspanderet Criminons programmer ind i fængselsvæsenet i dusinvis af lande på 6 kontinenter. Den er baseret på L. Ron Hubbards revolutionerende opdagelser, og Criminon er det eneste rehabiliteringsprogram for kriminelle, der løser grunden til, at personen begyndte på en kriminel løbebane. Programmet består af studie og en række øvelser, der tager fat på roden til kriminel opførsel, da overtræderen mistede sin selvrespekt. Indsatte vender deres desperation over analfabetisme ved at lære, hvordan man studerer, og befrier dem selv fra stofmisbrug med Criminons program. Ved personlig vejledning lærer lovovertrædere ikke blot at se deres handlinger i øjnene, men for første gang kan de begynde at tage ansvar for dem. Det centrale i Criminon-programmet, Vejen til Lykke-kurset, erstatter den kriminelle adfærdskodeks med de 21 leveregler i denne moralkodeks, der er baseret på sund fornuft og fornyer lovovertræderens selvværd og genvinder ham hans selvrespekt. Men for at kunne nå indsatte overalt, tilbyder Criminon også sine programmer som en række brevkurser. Disse kurser for selvstudium indsendes med posten og administreres af og bedømmes af Criminon frivillige. Disse kurser kan tages af hvem som helst i alle korrektionsfaciliteter, fra åbne fængsler til de, der er isolationsfængslet. Så selv de, der anses for at være håbløse tilfælde i systemet, kan få chancen til at begynde på vejen til selvrespekt. 10.000 vis har meldt sig til Criminon-programmet, og de, der har færdiggjort programmet, har haft enestående udbytte. Indsatte har ikke længere disciplinære problemer, er mindre aggressive og voldelige, og er i kommunikation med andre indsatte, fængselspersonale og deres egne familier. Men det bedste bevis på Criminons succes er, at indsatte bliver fortalere for programmet over for andre indsatte og spreder det til deres celleblokke og hele fængsler. Alt sagt, så færdiggør indsatte programmet som faktisk rehabiliterede individer, der har praktiske færdigheder til at klare tilværelsen, klar til igen at blive en del af samfundet som produktive borgere. I mere end 30 år har Criminon arbejdet sammen med alle niveauer af kriminalretsvæsenet. Fra programmer med ungdomskriminelle i Los Angeles til at redde afhængige indsatte i Mexico. Og uddannelse af fængselspersonale i Indonesiens fængsler. På tværs af USA, Taiwan, Frankrig, Tyskland, Israel, hvor som helst Criminon-programmet leveres, taler resultaterne deres eget klare sprog. Op mod 80% af dem, der har færdiggjort Criminon-programmet, kommer aldrig tilbage til fængslerne. Det er derfor dommere og andre inden for retsvæsenet sender lovovertrædere direkte til Criminon i stedet for at tildele dem fængselsstraffe, reducere straffene for dem, der har færdiggjort programmet. Og derfor tager regeringer verden over L. Ron Hubbards principper for reformering af kriminelle til sig som grundlaget for deres rehabiliteringsprogrammer. For første gang bliver rehabilitering faktisk opnået på en daglig basis med Criminon-programmet.
En verden uden kriminalitet kan blive virkelighed. Men det vil kun ske med støtte og en indsats af folk som dig. Du kan lede indsatte gennem deres brevkurser, give forebyggende seminarer om kriminalitet, melde dig til en lokalafdeling eller starte en ny afdeling i dit lokalsamfund. Du kan hjælpe til for at gøre en ende på denne æra med kriminalitet og vold i gaderne. Og gengive mænd og kvinder den anstændighed, integritet og selvrespekt, som de blev skabt med. Og på den måde skabe en mindre farefuld og bedre verden for os alle.